den her video her, der handler det om at skal sætte en ny farve til. Og nu vil jeg vise, hvordan at jeg strikkehæfter, sådan så at når jeg strikker rundt, så både den nye farve og den gamle farve, hvordan jeg ligesom strikkehæfter det i et hug. Og fordi jeg skal strikkehæfte, så skal jeg ikke rigtig bruge noget herover bagefter. Altså, så skal jeg ikke bruge noget til at hæfte med, men jeg kan stadigvæk godt lide at holde på garnet, derfor så vikler jeg bare lige en enkelt gang rundt om mine lange fingre. Sådan der. Og nu skal du bare se, garnet, jeg skal strikkehæfte, det ligger her forrest på fingeren, tættest på knoen, tættest på hjertet. Og det herover bagerst på fingeren, tættest på neglen, det er det garn, jeg skal strikke med. Og det jeg gør nu, det er, at jeg strikker skiftvis en maske hen over garnet, der skal hæftes. Og så strikker jeg en maske nedenunder garnet, der skal hæftes. En maske henover. En maske nedenunder. En maske henover. En maske nedenunder. Og jeg strikker lige nu i et strømpegarn. Det er både superwash behandlet, og der er nylon i, så jeg hæfter faktisk 18 masker hen for at være sikker på det hold. Jeg hæfter ved at gå over og under. Jo glattere garn, jo flere masker hæfter jeg. Hvis det nu var sådan et rot, lækkert garn, et rigtig lækkert uldgarn, der ikke var blødt og glat, så ville jeg måske bare kunne hæfte 7 masker. Sådan der. Nu skal jeg til at starte på min omgang, hvor jeg skal strikke med den nye farve, der jo lige er blevet hæftet. Men, altså den er blevet sat til, og den er blevet hæftet. Og så vil jeg samtidig med gerne hæfte den gamle farve. Så jeg har noget, der skal hæftes senere. Den nye farve, som jeg skal strikke med, den ligger her bagerst på fingeren, tættest på neglen. Den, jeg skal hæfte, den ligger her, forrest på fingeren, tættest på knoen, tættest på hjertet. Det her, det hedder forrest på fingeren, fordi det her nede, det hedder første led. Første led, andet led, tredje led. Og så tænker du, hold, får du kloge, Charlotte? Nej, ja, ej. Det er noget, jeg har fået at vide af en kursist engang, der var meget klogere end mig. Det er nemlig sådan, at mine kursister, de er tit super, super kloge. Og jeg kan rigtig godt lide at lære nyt, så ja. Så tak for det. Det er mange år siden, jeg har fået det at vide. Det var et år, jeg underviste på højskole i Tisvilde. Og jeg kan ikke engang huske, hvad personen hed. Men jeg kan huske, at hun fortalte det i klassen. Altså, jeg kan ligesom huske situationen og alt det. Så det er lidt pinligt, jeg ikke kan huske, hvad hun hed. Jeg skulle måske have skrevet det ned, men det var et af de år, hvor jeg underviste rigtig, rigtig meget rundt om i landet og rigtig meget på højskoler. Så der mødte jeg et hav af mennesker. Hvis jeg så hende i dag på gaden, så vil jeg kunne huske hende, men jeg kan stadig ikke huske, hvad hun hedder. Og det er jo bare 18 masker hen. Jeg kan godt lide, når jeg slutter, at jeg slutter med en ret hen over den, der skal hæftes. For så er det som om, at det, der ligesom hæftes, det ligger så lidt ned. Nu skal du bare se her. Jeg har hæftet så langt hen, som jeg skal. Og jeg klipper altså ikke af helt inden det. Jeg klipper af herude. Sådan her. Og jeg lader så meget hænge indtil lidt senere. For lidt senere, når jeg har strikket for eksempel min rib færdig, så vil jeg lige kunne hive lidt i det, så jeg kan stramme min hæftning op. Og så vil jeg vaske det, og når det er blevet vasket, så vil jeg klippe den her lille rest her, garn, den vil jeg klippe af, den er her, sådan så den bare er 1,5 cm lang. Men jeg vil altså lade den være 1,5 cm lang, og så vil jeg frynse den op med en nål. Jeg kan lige vise her, hvordan jeg vil frynse op. Måske har den allerede gjort det lidt sådan i vask, men sådan her. Så på et eller andet tidspunkt, så ligger garnet så dejligt ind her på vrangsiden og bare ligger sig ind og putter sig, og du risikerer ikke, at det popper ud og kommer ud på retsiden.